Jeg foretrækker rigtig meget at skrive til unge mennesker, fordi for det første så er det der, hvor der sker rigtig, rigtig mange ting i deres liv. Det er meget dramatisk. Alting er sådan ligesom første gang, og det er første gang, man måske bliver forelsket. Det er første gang, man bliver uvenner med sine venner. Det er første gang, man skal gøre noget andet end at bare gå i skole. Der er en masse brud, og det er rigtig, rigtig interessant for en forfatter at skrive om. Og så er det også et tidspunkt i mit eget liv, jeg kan huske rigtig meget fra. Både en masse fantastiske ting og en masse svære ting, og det tager jeg selvfølgelig med, når jeg skriver. Når jeg går i gang med en historie, så er det typisk, fordi jeg har fået en idé, som jeg har set et eller andet. Jeg har været til en fødselsdag, eller jeg har siddet i bussen, og der er nogle mennesker, der har bevæget sig, eller sagt nogle ting, eller et eller andet, som har trigget en historie inde i mig, og så begynder min hjerne simpelthen bare at fortælle. Men det kan også nogle gange være et emne, jeg synes er rigtig interessant. Det er for eksempel sådan noget som præstationspres og det unge liv, man skal navigere i. Og så begynder jeg at arbejde med det og sige, hvordan kan man skrive en historie, som er relevant ud fra det. Og med karakterer, så er det bygget på både noget, jeg ser andre rigtige mennesker, men også forskellige tv-serier eller noget, jeg selv læser. Så begynder man sådan at stykke sammen, og for mig er det altid vigtigt, at det skal være så helt et menneske som overhovedet muligt. Og så hører jeg rigtig meget musik, og finder meget inspiration i musik, og blandt andet i popmusik, hvor man ligesom får kondenseret en historie ned på 3 minutter, at der er en fortælling i. Og det synes jeg er meget fascinerende, man kan tage med, og en scene, et eller andet, der kan inspirere til noget af det, jeg skriver. Jeg kan faktisk lige skrive altid, men jeg har fundet ud af, at jeg skriver rigtig godt meget tidligt om morgenen. Selvom jeg er udpræget B-menneske, så sker der et eller andet. Det er som om min hjerne ikke helt er vågnet om morgenen endnu, så jeg har ikke alle de der filtre. Der er ikke en masse stopklodser og ting, der får mig til at gå i stå. Så jeg skriver rigtig meget, og jeg skriver rigtig tit om morgenen og i løbet af formiddagen. Men det kan også være, at jeg sidder i bilen og pludselig løser et eller andet inde i mit hoved. Og så er jeg nødt til at holde ind til siden og sidder og sender mig selv mails med ting. Eller nogle gange har jeg været nødt til at ringe hjem og bede et af mine børn om at skrive ting ned. Så der ligger en seddel til mig, når jeg kommer hjem. Men jeg kan lide at skrive altid. Det bedste ved at være en forfatter, det er, at jeg kan få lov til at give slip på al den her fantasi, jeg har, alle de der idéer og fortællinger, som hele tiden popper op inde i mit hoved. Jeg har sådan en måde at få det ud på. Og så betyder det rigtig meget for mig, at jeg kan få lov til at påvirke andre mennesker og give nogle gange en stemme eller et spejl til nogen, som måske ikke kan finde noget andet at spejle sig i. Så kan de læse mine historier og måske føle, at der er noget, de kan genkende.